Godmorgen Avanda. Vi sender i dag et ekstraordinært indslag her fra RTLM. Folk spørger, hvorfor vi hader tutsierne. Vi siger, at tutsierne stammer fra den belgiske koloni, og nu er de kommet tilbage for at erobre vores land. De piskede os, behandlede os som slaver og stjal vores land. Avanda er hutuernes land, og vi vil gøre alt for at rense landet for tutsi-kakelakkerne. Vi er de største, og vi bryder os ikke om forrædere og forbrydere. Vi knuser dem og tager tilbage, hvad der er vores. Tutsiernes oprør er større end nogensinde. Vi opfordrer på det kraftigste til, at alle ser dem som skadedyr. Skadedyr skal og må udryddes. De spreder sig som kakelakker og flokker sig som rotter. De forsøger at overtage vores land, vores værdier. Derfor skal denne trussel tages meget alvorligt. Hjælp Avanda med at stoppe den trussel. Så lyt med efter dette lille stykke musik. Skadedyr skal udryddes. Hvis de gemmer sig, finder vi dem. Hvis de går oprør, dræber vi dem. Vi har våben, og vi har navne, og nu er retfærdighedens time kommet. I ved, hvor I kan finde våbne. Vi nævner nu navne på nogle af de mest farlige og mest magtfulde tutsier. Alka Alcacer, Suban Sialdar, Rino Tita, Modesta Gandhi. Find dem og dræb dem. Jeres fædreland har brug for jer. Pligten kalder.